Okay, jeg vil gerne vise definitionen af differentialkvotienten. Og med det, der skal jeg starte med at tegne et koordinatsystem. Og på det her koordinatsystem, så indtegner man altså en graf. Og det jeg gerne vil finde ud af, det er en hældning på den her punkt. Jeg tegner altså en tangent her, og vil gerne vide hældningen lige præcis i det her punkt. Men det kan jeg ikke uden et andet punkt. Men først så navngiver jeg lige punktet hernede på første aksen, og der hedder den x0, og så herovre på anden aksen, hvor den hedder f af x1. Og så for at finde en hældning på den her tangent, så skal jeg bruge 2 punkter på grafen. Det vil sige, at jeg indtegner et andet punkt herover og tegner en sekant imellem. Den her sekant, der navngiver jeg så også lige. Og hernede, der hedder den x0 plus h. Der er afstanden her imellem, den kalder vi h. Og herover, hvis vi lige kører i tangenten her, det var den første. Det kalder jeg så f af x0 plus h. Og så kender vi jo hældningen fra en ret linje, som vi har lært tidligere, og den siger, at hældningen er lige med y2 minus y1 over x2 minus x1. Og det kan jeg så lige skrive her, hvor hældningen den er lige med y2, som vi ser heroppe, f af x0 plus h minus f af x0. Og nedenunder så kigger vi på x2-værdi, det er den her, x0 plus h, og så har vi minus x1, som er den her, minus x0. Yes! Ja. Jamen, hvis vi så forkorter den her, så kan vi skrive, at sekantens hældning er f af x0 plus h minus f af x0. Og her er ikke noget, vi kan forkorte. I brødsmodellen, der går x0 ud med x0, så tilbage står der bare h. Hvis vi ser sekanten herover, som ligger her, når den bevæger sig mod tangenten for h gående mod 0, altså når det areal bliver mindre, så kan vi skrive, at sekanten går mod tangentens hældning for h gående mod 0. Ja. Hvis vi så skriver det op, så er det, at f af x0 har grænseværdien her, og limus det så for grænse på latin. For h gående mod 0, det er f af x0 plus h minus f af x0 over h. Det vil sige, at differentialkvotienten er grænseværdien til differenskvotienten. Vi har en differentiation af produkt. Og først for at sige sætningen af produktdelen, den lyder: hvis f og g er differentiable i x0, er produktfunktionen f gange g også differentiabel i x0, og dens differentialkvotient er som følgende: f gange g, og det er altså produktfunktionen, vi ser der. Den er lige med f mærke af x0 gange g af x0 plus g mærke af x0 gange f af x0. Altså den første differentierede gange den anden plus den anden differentierede gange den første. Og i det her, der antager vi, eller forudsætter, at f og g er differentiable i x0. Altså f og det er selvfølgelig minus, da vi kender y2 minus ys, det er selvfølgelig minus her. Den går mod f mærke af x0 for h
gående mod 0. Det er altså, at hvis h bliver mindre og mindre, så går den mod f mærke x 0. Og det samme kan vi sige med g af x 0 plus h minus g af x 0 divideret med h går mod g mærke af x 0 for h gående mod 0. Og når vi siger, at de er differentiable i x0, så mener vi, at grafen, så er der en graf her, en større graf, er, at den er kontinuær. Hvis vi for eksempel tegner en, der er diskontinuær, så kan den se sådan her ud. Og her er den sådan lukket. Man kan se de punkter med, og en åben heroppe. Heroppe i den øverste, der vil vi tegne en tangent der, eller vi kan tegne en der. Altså den er differentiabel, men hernede, i punktet her, hvor skal vi så tegne den? Skal vi tegne der, eller der, eller det ved jeg. Først har vi differentiabel i x0, og hvor jeg sagde, at den skulle være kontinuær. Den må altså ikke være diskontinuær under mellemrum. Det kan dog også ske det, at hvis den er sådan her, så er den jo kontinuær, da man ikke behøver at løfte blyanten fra papiret for at tegne den, men den har et knæk her, og den må altså heller ikke en knæk. Så det er også svært at sige, hvor tangenten ligger i knækket deroppe. Okay, for at komme videre med vores differentiation af produkt, så skal vi ind og kigge på tretrinsreglen. Og der kender vi første trin, som hedder funktionstilvækst. Funktionstilvækst. Så kender vi andet trin, som hedder differens. Differens. Og så har vi tredje trin her, hvor vi skal finde grænseværdien, og der lader vi altså h gå mod 0. Og først i vores trin 1, funktionstilvæksten, der vil vi finde delta y. Og det er altså f gange g af x0, x0 plus h, minus f gange g af x0. Yes, og den kan vi så skrive om, hvor at man med produktfunktioner kan splitte den op, og så kommer den hernede til at hedde, så splitter den op, så den første kommer til at hedde f, så skal vi f x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Det var altså vores trin 1. Og nu vil jeg så gå i gang med trin 2, differenskvotienten. Og den løber jeg hernede, og det er, hvor vi får delta y over h. Altså vil vi gerne finde en hældning, ligesom da vi lavede definitionen. Og så skriver jeg simpelthen bare den, der vi har fået frem her. x0 plus h minus f af x0 gange x0. Og det skal så sættes over h, og så finder vi differenskvotienten. Hvis vi ser på den funktion, osv. Hvis vi lader h gå mod 0 i den her, så vil det der h gå mod 0, og det der h gå mod 0. Og det vil sige, at den her den går mod fx0, og den går mod gx0. fx0 gange gx0 minus fx0 gange gx0, det er 0. Så brøkmæssigt kommer til at hedde 0, divideret med 0. Så den grænseværdi kan altså ikke findes. Derfor bliver vi nødt til at indsætte noget. Vi indsætter f af x0 gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0 plus h. Og det her det kan vi jo kun indsætte, fordi f af x0 gange g af x0 minus f af x0 gange g af x0 er lige med 0. Så vi indsætter altså bare 0. Og det gør jeg så i den funktion her. Det vil altså at sige delta y over h er lige med. Så tager jeg det her op. F af x0 plus h gange g af x0 plus h. Fra det dertil. Nu vil jeg gerne indsætte det led her
Det vil sige, at jeg siger plus f af x0 gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0 plus h. Og så mangler vi selvfølgelig det sidste heroppe, som vi indsætter, altså minus f af x0 gange g af x0. Lad os sige, at vi er gået, og så selvfølgelig divideret med h. Den her funktion med det her inde i, det er det her. Så kan vi sige, at vi har 3 led, eller 4 led, det. Vi har det led her, altså plustegnet, det led her, altså minustegnet, det her led, altså minustegnet, og det her led. Vi kan se, at der er nogle fælles ting, vi kan indsætte. Det vil sige, at første led her, det indeholder, og tredje led her, indeholder begge to g af x plus h. Det kan være sat uden for en parentes. Og det gør jeg på den anden tavle. Ja. Er lyset? Passer det? Ja. Det vil sige, det led og det led. Det var altså led. Delta y over h er lige med g af x0 plus h gange, og så vil jeg have en parentes mere. Det er så ganget f af x0 plus h minus, og det er altså minus, fordi det her led indeholder minus x, f af x0 minus f af x0. Sådan her. Vi skal ikke have 2. Jo, sådan der. Nu har vi altså fået det her led, og det her led fjernet. Så hvis vi lige sætter gåsene op, så vi kan holde styr på det. Det her led, og det sidste led, altså anden og fjerde led, indeholder begge to f af x0. Så det kan vi så plus til. Plus f af x0 gange, og så gange vi så g af x0 plus h. Og vi har så hvad tager det der, det må være minus g af x0 og det er selvfølgelig stadig divideret med h. Yes. Nu har vi samlet det. Nu kan man så adskille dem af det plusled her. Det vil sige, hvis vi går endnu længere ned, så hedder den, så er det ikke betyder ned, at delta y over h er lige med g x plus h gange f af x0 plus h minus f af x0. Det er så det første led, og så kan vi selvfølgelig dividere med h plus det andet led herovre, det er f af x0 gange g af x0 plus h minus g af x0. Og det er selvfølgelig også divideret med h. Det er det samme. Okay, jeg så fortsætter så, hvor den anden Johan, han slap. Og det skal lige siges, at vi før sagde, at vi allerede var i gang med trin 3, men det er vi ikke. Vi er stadig i gang med trin 2. Det var bare ikke muligt at starte med trin 3, inden vi havde indsat noget, som Johan gjorde. Men nu vil jeg så fortsætte. Og for at komme videre her med delta y over h, så kan jeg lige sætte den her ene faktor, gangefaktoren ned foran. Det gør jeg her. Og så gør vi bare parentesen her. F h minus f x0
over h. Og så hiver jeg så også den anden ned her. Gange. Og så siger vi herover. G af x0 plus h minus G af x0 over h. Yes, og så har vi så vores differenskvotient. Og nu kan jeg så starte på trin 3. Og trin 3, det er jo her, vi gerne vil lade h gå mod 0, som vi kan se herover. Og det kan vi simpelthen starte med. Og jeg vil starte med at gøre det med vores første led her, der står i gangen mellem her. Og der ser vi så G af x0 plus h. Og det bliver simpelthen bare til G af x0 for h gående mod 0. Og det gør det, da h den bliver bare 0, og derfor så går det bare mod G af x0. Og den anden her, vores f af x0, den bliver simpelthen bare til, den går bare mod f af x0, for h gående mod 0, da det er en konstant, og h ingen indflydelse har. Og så kigger vi på vores to brøker her, og dem kender vi jo fra starten, da vi er helt i starten, og den kender vi jo herover. Og her står der lidt kluder, men sådan er det både for f og g. Og det vil sige, at vores brøk, den her brøk er den samme her, og der går den simpelthen mod f differentieret af x0, når h går mod 0. Og den har så derovre. Det vil sige, at jeg kan starte med at skrive den her. Hvis delta y over h er lige med g af x0, og så kan jeg så plus den med vores brøk her, gangen med vores brøk her, og den kender vi fra herover, så det er gange f mærke af x, og så kan jeg så plusse, som vi ser her, hvor vi plusser de to, så har vi vores fx, og det er bare vores normale fx0 her, ikke udifferentieret, gange, og så kigger vi så på den her brøk, som så er det samme som herover, bare hvor det er g differentieret i x0. Så hvis vi kigger nærmere på det her, nu står det så lidt kludret, så vil det sige, at da differenskvotienten for f gange g har en grænseværdi for f gående mod 0, er f af g differentiabel i x0. Med denne grænseværdi som differentialkvotient. Det vil sige, at vi kan jo se hernede, at det går op, og det jeg lige sagde, det kan vi så se herover. Det vil sige, at vi faktisk har bevist,